Jeg havde omkring 80% der, der slog den i Adspex inden overhovedet. Nej. Ikke? Nej. Nu sidder du også helt fremme ved den, jo. Fuck, det gjorde det. Jeg blev ikke ramt. Ja, der døde jeg også. Nej, men det der, når man sidder ned, hvis du står op der, hvor, for eksempel, hvor du står, så skal du ramme. Jeg blev ramt der, mand. Lol, hvad sker der? Ja, præcis. Okay, det er underligt. Lang. Det er mærkeligt. Den er perfekt, den der. Det er irriterende, den der røde lyd, den der red dot, man får lige ude. Det er ikke rigtigt. Lang afstand, så kan man altså se meget. Ja. Ja, nu er det ikke slemt. Det er det. Nu er det ikke slemt. Ja, på tøkfronten, det kunne. Heads down, grenade out! Og min net lukker snart. Ah, okay, en simpel. Yes, okay, så får jeg... Så... Ja. Dem vil over ved den der, jo. Synes jeg. Prøv igen. Ej, hvor er jeg ikke lige nu. Så er jeg ikke, hvor er jeg henne? Okay. Du har en HP på et. Jeg kan se, hvad det er, han mener. Hvad er det for noget?